og velkommen til GeoKids fra Rørvig Friskole. Jeg hedder Benedikte. Jeg går på Rørvig Friskole. Jeg havde en GeoKids-maske. Menneskene var bange for uhyre og var glade for... Flyt sådan en stor sten her. Nej. Hey, så hvad med den her? Kom så, Jørgen. Vi skal have tegne nu. Hvor skal man tegne der, eller? De sagde, at man må tegne. Jeg skulle bare tegne det, man så.